Nej, så kan man ikke have noget video. Jeg har selvfølgelig glemt at optage, så vi er lånt en gummigød sted fra, så det er sådan lidt det, der er sket imens, at jeg har glemt at optage, så det er jo ikke så godt. Kæft, det bliver et ondt knæk, det der. Og det må... Men der er selvfølgelig ikke, så jeg har selv ikke glemt. Og jeg har lånt den til at rydde sne med, så jeg har spurgt til herfra. Vi er nemlig ikke tænkt mig at slukke os af en lidt lange stykke tid. Dem der. Så er jeg tilbage, det var lige min lyd, der lige crashed. Det er samtidig, nogle gange gør det. Ja. Jeg måske, om man faktisk skulle høre, om man kunne sådan blive med over den ged her. Det kunne da være mod os, for det kunne da lige noget lort i. Jeg har lånt det, så de lille grusker, kan vi sgu kalde det. What? Fordi jeg nemlig får nogle nøje nye. Gummi bedre, fordi den her anden. Kan være den køb, som ikke for ret lang tid siden, men den er ikke helt nyt. Har kørt nogle timer. Det har den. Det blev da sagt dernede. Ja, lige så godt passe ind. Vil du kunne få med at køre?
lært for alle sammen med den. Som sagt, den er jo gammel. Men den er jo bare blevet overladende. Jeg har nemlig sikker mig, at de har ikke været sådan der. Det her, men penge, der er for nok ikke lige nu. Det er fordi, jeg har nemlig slået græs, så nu har jeg for noget tid siden, så jeg lige vil tjene nogle penge. Video her. Hvad er jeg så åbent til, det ved jeg ikke. Og jeg lige har noget i min skov hernede. Jeg lige fylde det lorten op på et drivhuset. Vi er på et eller andet tidspunkt. Måske skulle gå ind og kigge. På udkig efter, for jeg tror måske, at jeg ikke 100% til, men jeg tror bedst, at prøv at se en fed måde, man også skal sidde på øen. Nå, den tænker jeg lige, at vi skal komme ned med. Så skulle vi måske faktisk lige tage vejen ned her. Og det fik så 18 ryddet. Jeg vil prøve at se, om man kan få noget aftale med den gummige her. Hvad han skal have for, at jeg nu får købt med det. Jeg ved ikke, hvad han skal have. Jeg ved ikke lige, hvad han skal have for den. Måske, eller om jeg måske skulle, når jeg fik den her G her, så man så måske sjovt og højst sandsynligt til, hvad det hedder, så køber jeg ikke styr til den. Sådan der, så kan jeg slå den. Og så lad os altså bare komme op til den. Hjem igen på gården. Jeg vil starte med at få gødt den her ind. Ej, altså, så er den ikke med at få glemt over. Nå, det tænker jeg altså bare lige at tage mig til skoble sådan det her. Jeg glemte jeg sgu.
vi faktisk ved at være bare ved vejs ende. Men jeg må lige nye til jer. Det kan godt være, at han ikke skal så mod for den igen. Men nej, det er også gammel en. Eller om man måske på et eller andet tidspunkt skulle køre ned til forhandleren og se. Der var noget traktorværk, man købte af nye. Det er der måske nok. Men det ved jeg ikke. Fik jeg egentlig solgt den gamle travl af de? Nej. Hvad er der? Så også lige der forkert plads her nu. Op der, der er også lidt ikke. Der er måske travlt i den ene, som ikke helt løb. Selvfølgelig er det her, hvis jeg lige skulle ikke have den ellers. Det var om jeg lige skulle køre den i, eller bare lige. Og måske var jeg skulle tage en bil, for jeg er lidt træt af, jeg ikke har. Og jeg koster sådan en basis. Og der er noget, jeg tilvåger. Nej, nå. Ui, jeg kan slå over, det er også fint. Nå, biler. Åh, jeg tænker faktisk, at vi er søde i her, vi køber her. Tænker, at det bliver så måske, hvad fanden er det? Det var lige før, men nej. Det var det, vi skal have også lige nu. Den der affarve, det må gerne være den de. Og det ville sgu en John Deere 300. Nå, det er en John Deere bil fra sådan. Det er også en ny bil.
Og så får du igen. Nå. Den er da fin, den her. Og lad os lige se, at jeg tror, du tør os dernede. Sluk lyset. Det er hurtigt på herhen. Nå, er der ikke nogen indgang på den bygning her. Der er der en. Ja, goddag. Hvad skal du have for den John Deere her? Ja, jeg vil godt lige købe den. Hvis jeg giver en 50. Ja. Han kunne måske aldrig få lov at låne den med hjem, fordi... låne den med hjem, men så selvfølgelig også give nogle penge for det. Ja. Jamen det kan vi så. Så overfører jeg lige 16-17.000 det der. Og så kan jeg bare snuppe den med i min lille periode, eller hvad? Ej, så kan jeg bare komme ned og hente den, når jeg skal bruge den. Ja. Yes. Jamen det gør vi. Så får jeg lige ryddet det sidste sne, som jeg lige glemte den i. Kan jeg lige så godt lige få gjort. Så, jamen det gør jeg lige. Så, jeg kan ikke få lov til at købe den, men selvom jeg rigtig gerne vil have gjort det. Sådan. 11.000. Det var jeg jo rigtig gerne lige have ud af det sidste sne. Og hvor er det stadigvæk ikke herinde? Jeg bare ikke kan nu godt komme og låne den så tit, som jeg nogle gange ville. Men jeg kan så ikke være, at det hedder at komme til at købe den, fordi at... Så jeg skal lige have en ny... købe en ny G4. Først man lige flytter snart området her. Til de næste måneder, det er i marts. Det er omkring de flytter op af 1000. Den ged her, den kan ikke komme med, fordi at den er lige lovlig stor nok. Det er lige også lidt heldig at sidde over, men det er da kun gode for mig. Og sådan en gammel trotter lige ind. Men jeg er da nu godt lidt irriteret. Jamen det kan jeg sgu godt. Rigtig for dagligt. Så bare det kan jeg ikke
lægge mig i kanten. Jeg ved ikke, om jeg skal læse det vej herover, men det er der ingen problemer. Hvorfor er det, at jeg ikke kan flugte det? Nå. Ingen ude på min egen mærk. Nå. Nej, det er sgu ikke min mærk længere. Kan du ønske ligesom i græsset, hvis jeg det kan jeg sgu vel ikke. Ja, for hele. Og så tænker jeg lige, vi tager til sidst. Og hvis... Fordi jeg kan lige så godt bare lige få det væk. Nu har jeg jo en ny gæld til at låne. Låne gæld har jeg jo nu. Jeg overfører mig nogle penge for låne. Og dem er fine. Det gør mig nu nok lidt irriteret over, at den ikke kan dreje så skarpt igen. Jeg kan lide mig, at den vil dreje nu i skarpt. Bare lige bitte, bitte kun skarpt. Jeg smager helt vildt meget med at skræmme bare lige bitte kun. Så det nu lige bliver lidt nemmere. Ved du hvad? Jeg sukker sådan her. Og så lægger jeg det sådan her. Og sådan her. Det gør jeg nok. Nå, jeg tænker altså, at jeg sådan her episode, så jeg kan lige få stangen lige for at spise, men ikke op. Nå, tak for det, hvor jeg håber. Ja. Så får vi lige optaget noget mere på et andet tidspunkt. Hej.